Men nu er jeg stået på glasset. Ja. Ja, nu må vi se, hvor lang tid vi kan klare det her. Støtter mig lige op af dig. Jamen, kære Katarina, så er din romerdag oprundet. Den dag, som alle konfirmander hader, fordi fædrene rejser sig op og skal sige nogle pinlige ting om dem. Jeg vil forsøge at undgå de allermest pinlige ting nu her i min tale, men jeg er nødt til at komme ind på nogle af de der utålige områder, fordi ellers vil dine søstre nok synes, at det er for dårligt det her i hvert fald. Men dagen i dag er noget, du har glædt dig meget til, noget, du har længtes efter, noget, du har higet efter, noget, du har gået og drømt om, og nu er dagen her. Du har været med til at planlægge dagen, få dig arrangeret alle de ting, der skal være, så jeg håber, det er, som du ønsker dig. Men det at kunne planlægge, det har du altid været god til. Du er for eksempel også meget god til at planlægge, når du skal i Rosengård Centeret og have tilfredsstillet dit shoppegen. Shoppegen kan vi ikke rigtig finde ud af, fordi hverken din mor eller jeg har det. Vi ved, at din mormor har det. Når så Anja har det i fuld udstrækning. Men vi har snakket meget om, hvor det egentlig kommer fra. Og måske jeg kunne danne baggrunden for det, så er jeg nødt til at gå tilbage til den dag, du blev født. Den 7.3.2003, og ikke 2007, som der står. Det beklager mig. Men din første dag starter jo egentlig sådan omkring klokken 3 om natten. Nogle vil sige, at den måske starter dagen før, fordi der var du nede at besøge din mormor og din morfar. Og jeg opfatter ikke noget, men min storebror Martin, han blev dernede, da vi, mor og mig, vi kørte hjem. Men i hvert fald klokken 3 om natten, der blev der skubbet til mig, og prikket til mig, og vågne nu op, og jeg tænkte, det kan sgu ikke passe det her, fordi vi er det færdige med at gå med aviser på Martin. Men der blev ved med at blive prikket til mig, og så var det Jeanette, og så sagde hun lige så sødt, du må hellere vågne nu her, og stå op, gå i bad, og så er der kaffe, og rundstykker, nej, ostemadder var det, bagefter. Og for øvrigt, så er de nogen på vej, og det er begyndt at sne. Så kommer man rimelig hurtigt ud af sengen, kan jeg begynde gang. Men vi kom så godt afsted, og vi blev så født hjemme omkring klokken 6:30 om morgenen. Din mor var med, og hun klarede fødslen rigtig, rigtig fint. Og ja, det var jo også hårdt, så jeg kan huske, vi tog os en lure, hvor hans mor gik i bad. Så var vi færdige omkring ved 8-tiden eller sådan noget lignende, men sygehuset ville ikke udskrive din mor, fordi der skulle komme en læge først. Og så tøffede vi lidt rundt ud på sygehuset, og endelig kom der en læge og udskrev os. Så kom ned i bilen, så siger mor så, forresten, I har jo faktisk ikke nogen ting derhjemme, fordi vi havde ikke hentet din seng og din barnevogn og sådan noget. Så vi kørte ud i Ønskebørn. Da vi så kommer det ud og kommer ind og beder vores seng, så kommer der en Morten mor, og så siger, ej, sikke en søde lille en, jeg har. Hvor gammel er hun? Og så kigger jeg i mor på uger og sagde, der er 4 timer. Og så kørte vi faktisk hjem med dig, og da vi kom hjem, så opdagede din mor, at der var faktisk ikke nogen, der i køleskabet. Okay, ud med ungen, så på en bit til Fakta, og fik handlet ind. Nå, jeg har fået en lift. Hvad siger du? Ja, nu har vi fået en lift, jo, ja. Da vi så kommer og vi Fakta, så ringer telefonen, så vi giver din mormor og morfar, hvor fanden hjælper vi hende, ikke? Og siger, vi var handlet, bliv bare, så kommer vi, så må du lave frokost til. Om eftermiddagen kommer alle dine søskende, som du kan se, og kigger på dig og beundrer dig. Da vi har fået aftensmad, sagde vi, at vi har kædet os lidt, og så kørte vi en Hollywood video, også med dig. Og fik dig nogle videofilm, og så skal vi hjem og se den. Så muligvis, siger vi, muligvis derfra, at shoppegen kan opstå, men det er ikke sikkert, jo. Men udover at planlægge fester og sådan noget, så har du også været med til mange gange at planlægge ferier. Jeg husker specielt en ferie, da vi var 10 år, hvor vi sad hjemme og ikke kunne finde ud af, hvad vi skulle. Så skal vi have den her lidt tilbage. Så sagde du pludselig, jeg vil gerne se Monets have. Okay, det er fint. Syd på Paris. Så følte vi bilen med os og to søskende, Michael og Josefina, og så drøg vi via Holland til Paris og nede som se Monets have. Der må du meget begejstre for. Du har jo fået taget mange billeder af dig.
Jeg tror, vi har til halvanden times diashow, bare for at give en blomster, der er det lidt. Der er ikke det eneste billede af os andre eller bygningen, men blomster er der masser af i hvert fald. Ja. Udover planlæg, så er du også en meget, meget, meget velopdraget. Okay. Du er virkelig sød. Ja, det kan godt være, når hun er sammen med os andre, eller med sine veninder, at det ikke er så godt. Men når du er i byen, så er du i hvert fald et mønster eksemplar. Du er også hjælpsom. Du hjælper med alt muligt, og også specielt med mig. Hjælper du rigtig meget. Men din hjælpsomhed, den stopper jo nogle gange. Specielt når du tager snaps, eller blitz, eller hvad fanden det er. Altså, det bruger du i hvert fald det meste af din tid på i øjeblikket. Og vi har spekuleret på, at hvis nu er du 20 år siden, så vil din mobiltelefon veje ca. 20 kilo, og ikke har noget kamera. Det ved sgu ikke rigtigt, hvordan du vil overleve. Jeg tror, du sagde snaps. Nå, nej, det er snap-foto. Men du er en dejlig pige, og du skal have rigtig stor tillykke med dag. Og vi er meget stolte af dig. Tak. Godt. Vi rejser op og kommer til udbringning. Katarina, Inge og Eva. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Snapchat. Jeg synes, det er så sjovt. Han ved, du var svært. Det er skidt, hva'? Nej, det er nu. Er så simpelt ikke? Den er jeg I do a dominator.
Hvor gør vi det? Jeg står lige der. Jeg kan jo hurtigt give overskrifterne for den dag. Fantastisk sød pige er blevet født på Odense sygehus hjemme i morgen. Bilka røver. Broren var også med, står der. Bilka røver nogle millioner ligge. Danmark på barrikaden. Holden er varslet. Kamelerne er klar til at bukle. Sky verdensstjerne. Og rynkerok. Hold da kæft. Det er søsterne Brygge, ja. Bedre liv for børn med sukkersyge. Er det ikke sjovt? Og hvad er det her? Og her, Malaga og Nice fly, tur og retur. 995 kr. For 8 dage. Og det kan sådan en der, den har du. Ej, ja, det kan jeg sige, ja tak. Milano Express, frem og tilbage fra 598. Nej, det er rigtig det. Kan vi få det også? Ja, den plejer at være der, sådan lige. Er det sidste, eller hvad er det? Jeg tror, den er på bagsiden. Hvad? Sutera? Men nu er det jo også i mars. Ja, men dagens kruk derfra, det er, jeg har aldrig brugt mig om arbejde. For mig er et job en indtrængende privatliv. Er det mig, der har startet, eller? Nej, der er ikke her, der passer på mig. Surt at gå lort på køreskolen. Det er ikke så rigtigt. Ja, nu er det. Det er godt nok. Det er det.